Jeg har valgt teksten om andelsmejerier fra 1885. Det er en artikel, der er skrevet af M.C. Pedersen, og den blev bragt i Vort Landbrug, og den er for Ugebladet for det danske bonde. Derfor kan man godt sige, at det er en lidt indre synsvinkel. Den handler om opbyggelsen af andelsmejerier imod fællesmejerierne. Teksten går meget ud på, at jo større gård du har, jo mere kan du tjene på mælken. Og det ses for eksempel, det ses i et eksempel fra Thy, hvor han har et hold på 6 køer, men her der kan han ikke få første præmien i smøret, fordi det er så lille en gård, og derved så har han fik første præmien, men han har kun haft anden klasse notering, fordi han ikke havde et mejeri, der var stort nok. Det vil sige, jo større gården er, desto mere tjener man, og desto mere får man for smør. Og her der kom så en centrifuge. Det var noget nyt noget, men det hjalp igen de gode, eller de store mælkeproducenter. Og her der lavede man så et fællesmejeri, og det var så igen for de større gårde. Og der solgte man mælken til, og ejeren fik kapital i bygninger og inventarer. Derimod der blev også lavet andelsmejerierne, som var for de små gårde. Og her der knyttede de små gårde sig sammen og lavede et fællesskab. Og det blev så til et aktie- og andelsmejeri. Og det startede alt sammen ved Varde omegnen, og der kom flere og flere til. Men det var lidt pudsigt, at det var ved Varde, fordi jorden var ikke særlig god for køerne der. Men det bredte sig og kom også til Sjælland. Og var faktisk over hele landet. Andelsmejerierne oprettede på den måde et større kreds af landmænd, sluttede sig sammen og tegnede sig for et vist antal køer. Det vil sige, at man tegnede sig for et vist antal køer. Det vil sige, at jo flere man tegnede, jo flere aktier fik man, jo mere var der værdi. Men det var bedre at have 2 køer, end at have flere, eller 2-10 køer, end at have 10-20 køer i andelsmarkederne. Og her der er så en landmand, der udtaler sig om, hvad han får ud af det, og der siger han, at han får meget mere for køerne end tidligere, eller for smøret for køerne. Alt, han betaler det samme, men han får 10 øre mere. Her der står der så også, virkelig dygtige landmænd må give penge for at få lov til at behandle mælken hjemme. Er det ikke til at undres over, at de, når lejligheden tilbyder sig, søger at blive den kvit. Det vil sige, at de dygtige landmænd, som gerne vil lave mælken derhjemme, det koster dem penge. Og her kan man også se, det er en indre synsvinkel, da han sådan gerne vil have, at de landmænd melder sig ind i andelsmejerierne. Og her der kigger vi så på deres vedtekster, og så går vi ned i vedtekst 8, hvor vi kan se, at der bliver holdt en årlig generalforsamling, hvor alle aktionærerne må komme, og det er igen sådan, at man samler sammen, at man samler aktionærerne, og man samler, og man er sådan sammen om at skabe et godt landbrug omkring sine køer. Yes.